Jeg har fået sådan et super lækkert morbærsilkegarn i min shop. Jeg kalder det for safran. Det er sådan et rigtig tykt og lækkert silkegarn, som løber 300 meter på 100 gram. Og bunderne ligger i 50 gram, så det vil så sige, der er det halve på. Men se nu, hvad jeg har opdaget. Jeg har simpelthen opdaget, at man kan travle den op. Nu skal jeg lige have fundet enden her. Skal du bare se her. Se, her har jeg enden. Og så trækker jeg lige fat i den her. Se. Wow. Kan du se det? Er det ikke lækkert? Så bliver garnet lige pludselig 3 gange så langt. Det vil sige, at jeg har 900 meter på 100 gram. Det er da fantastisk. Det, der så er det sjove i det, det er, kunne du godt se, lige snart jeg slipper den, så krabber den. Og det kommer man til at kunne se, når man strikker af den også. Man kan ikke få det fuldstændig 100% glat. Men når jeg strikker af det, så strikker jeg bare, altså jeg travler det ikke op fra starten af. Jeg sidder bare og strikker, og så efterhånden, som jeg kommer frem, så travler jeg den op. Og det, som der så er i det, det er jo, at jeg har lavet den her lækre lille bluse her, sådan en lille silke sommersag. Og der kan man tydeligt se det der med, at den krabber. Men jeg synes jo egentlig bare, at det er en ekstra dimension, at den har det. Den her er så presset med damp efterfølgende. Men fordi den er krabbet, det giver jo bare noget ekstra til det. Så jeg håber, du bliver inspireret af det. Og jeg ved, der er andre garn også, for eksempel hør, der er lavet på samme måde. God fornøjelse.